Når man er arkeolog, så skal man kunne en hel masse håndværksting. Og en af de ting, man skal, et af de materialer, man skal arbejde med, det er gips. Og det, jeg er i gang med at gøre her, det er, at jeg er ved at tage et depot af bronzegenstand op. Et depot, som ligger nede i jorden i et jordlag, som aldrig nogensinde har været rørt af ploven. Der ligger der en samling af bronzehalsringen, som detektorfører har lokaliseret her fra overfladen. Vi har gravet den fri, dækket den til med cellofan og støber den nu ind i gips af samme slags som det, man bruger til brækkede arme og ben. Og så har vi sat nogle målepunkter ned i nogle små stifter, som vi måler ind med GPS, så vi ved nøjagtigt, hvor det her fund det har ligget henne. Så løfter vi det op ved at banke en plade ind under, tager det med hjem til museet, og på laboratoriet, eller vores konserveringsafdeling, kan vi så i samarbejde med konservatorerne undersøge det her, når vi har røntgenfotograferet det, og se, hvad det er for nogle ting, der ligger dernede i, hvordan de ligger i forhold til hinanden. Vi kan udtage prøver, vi kan lave mikroskopi og alle mulige andre ting, så vi kan få mest muligt ud af den her samling af bronzegenstande, få mest muligt viden ud af, hvordan ligger de i forhold til hinanden? Ligger der rester af træ, eller pelsværk, eller skind, eller bast, eller noget andet, noget som genstandene har været pakket ind i? Der går et stykke tid, inden vi begynder at grave det ud, men vi vil fortløbende fortælle historien om, hvad vi piller op fra den her samling af jord. Så følg med på museets Facebook-side og se, når der er nyt om bronzefundet her fra Nordfyn.